Hej og velkommen til den film, vi har lavet. Felix, vil du være så bra? No, this is the fat rat. Vi har så lavet det her for at takke alle vores subscribers og dem, der har set det, fordi de har hjulpet os meget. Og det er også til Brian fra Danmark, fordi han er en sgu guttermand. Men vi har pakket hele vores liv ind i den her blåt uld, guld, lapis, cookies og især dynamit. Så tak for det hele, og nu starter vi. Se senere, taber! Losers! Yeah! Woohoo! Mit livsværk. Seriøst? Wow. Crash, bitches. Kommer op, Felix? Jeg er klar. Det var en stor eksplosion. Tjek det lige ud. Sebastian, vil du være så venlig at vise det? Wow. Holy. Det er seriøst vores liv. Det er simpelthen destruction. Hey, er det en... Jeg har fundet en dungeon. Har du? Ja. Nå, skal vi ikke også vise vores dejlige kender? Og vi har også lige fået lavet den her lille baby. Jeg og kalder den den turbulens. Og turbulens her, ikke? Hun kører rimelig hæftig. Så William, er du glad for dit liv? Nej. Så er det meget godt. Farvel. Jeg skal sikkert dø. Wow! Og selvfølgelig, vi har nået sådan omkring 86 subscribere at gå ud fra. Ja. Må jeg trykke nu? Nej, du skal vente. Og vi er rigtig taknemmelige. Vi havde virkelig ikke troet, at det ville blive så nemt. Nej. Så derfor vil vi gerne takke med sådan en... Altså nu? En lille... lige meget. Gave. Nej, vent. William? Ja? Fuck. Nu er det slut!